Velkommen alle sammen til en video, der er sponsoreret Wish. Der er rigtig mange, der laver Wish-videoer, så køber de alt muligt legetøj, magic tricks og sådan noget. Det er også helt fint. Jeg har så bare gået vejen, og Wish det er simpelthen sagt, at jeg skulle ikke tænke dig at lave den egen motorcykel. Og det er jo vi ekspert i, så jeg har inviteret min klogeste ven, René med. Ja, det er mig. Højt uddannet og simpelthen ekspert i motorcykler og køre motorcykel mange år. Ja, det har jeg i hvert fald. Du er ikke uddannet. Jeg har ikke bygget min egen fra bunden af, som vi gør i dag. Det vigtigste er, at du er min pæneste ven, ja. Og det ser godt ud på thumbnailen, ikke? Men Wish, de spurgte simpelthen, om jeg kunne være interesseret at lave en video for dem. Det sagde jeg selvfølgelig ja til, fordi de tilbød mig simpelthen det her samlingsbundne 80 kubik motorkit, man kan smide på en cykel. Og det er jo sådan noget, vi alle sammen gerne vil have, men der er ikke nogen, der har lyst til at købe det. For det første er det skide lovligt. Det er pisse lovligt at køre rundt med. Man må ikke køre rundt med det på vejen. Men vi er ude på landet. De siger, det er en 80 kubik. Jeg er sådan lidt... Jeg tror måske, den 50. De bare sælger som 80. Og det koster det samme som 50 kubik, men gør, ja. Sådan lidt. Men uanset om I er interesseret i dig, så er der i hvert fald link i beskrivelsen. Og vi skal gerne med bygge det nu, og jeg har hentet. Jeg har engang boet i København, i Brøndshøj. Dejligt sted. Simpelthen, dengang der cyklede jeg jo rigtig meget rundt. Så jeg har taget min gamle cykel med i dag. Jeg hader den som pesten. Jeg har engang kastet den i en hæk. Det er også derfor, at styret er lidt bøjet. Men det skal vi fikse i dag, og så skal vi simpelthen montere en 80 kubik motor på, og så fylder vi noget benzin på, og så skal vi bare ud og plotte ud. Det er instruktionerne, det der noget. A50 og A80. Ja, direkte fra Google Translate, sikkert. Ja, og billederne er også så høje opløsninger, så store billeder som muligt. Shit, det er grynet. Men de andre, altså, det er farver, ikke? Det er jo farver. Det synes jeg går okay. Det her, det er det fulde kit. Det er alt, hvad der skulle være. Benzin her, en hvad fanden er det der? Det er karburator. Og så det luftfilter, det der. Jeg tror jeg. Det er smart, så er ledningsnet. Og... Jeg har altid gerne fikset en her, men jeg har altid været for nær til at købe det. Det er sådan, hvornår skal man egentlig lige bruge det, udover at det er bare pisse sjovt. Så det tager det tanken. Er det dig, der har været inde? Nej, jeg har sgu ikke været inde. Jeg tror, der er en aggressiv muldvarp, der har fået fat i den umiddelbart. Jeg kan dog lige sige, at normalt så tager det 6 måneder at få leveret med Wish, men de har faktisk lavet noget nyt, så det nu kun tager op til 6 dage med nogen varer. Det tog faktisk kun 6 dage at få fat den der. Hvilket jo er spitsen. Fordi SAS har ikke noget at lave for tiden. Nej, det er nok lidt billigt. Man kan bare se, der har været over det hele, det der tandhjul der. Der er lavet tandhjul. Ja. Jo, gashåndtag med. Selvfølgelig er der det. Og ekstra håndtag til den anden side også. Det skulle sgu da meget cool. Ej, hvor godt. Der kommer det. Creme de la creme. Og hvis det ender med at være noget lort, så kan jeg altid bygge en fjernsidig bil med den eller noget andet. Fuck, hvor tung er den. Ej, okay. Jeg tænker, det må næsten være en udstødning, det her. Åh, og kæden også, selvfølgelig. Ah, det er tændspol. Nå, hvor er den sød. Ej, nej. Kæft. Men det er sgu da sådan en... En rigtig med tunbot. Med tunbot? Det er pisseulovligt tunbot. Og selvfølgelig, det skal også noget. En sød lille løs kæde. Det er med clips, den her. Det er det, vi ikke bruger på motorcykel. Det kan man ikke. Ja, så går det galt. Hvad er det? Koblingen med... Det er jo fordi, det er en svingkobling. Så når man ikke ønsker, at den kører, så skal man jo koble ud. Det er til, til den her. Til at montere på egerne. Yes. Okay, men man bolder den bare fast og klemmer den på egerne. Klemmer den på den ene side af egerne, ja. Oh god! Og selvfølgelig, for sikkerheds skyld, bevaret, ja. En god, solid kædeskærm. Er det også den hjul eller noget? Ja. Prøv at se, så lille tandhjul, der sidder derinde. Også en lille det til kæden? Ja. Jeg var syge spidst også. Sådan. Hold kæft. Hvor bliver den cool, altså. Det skider jeg på. Det bliver fandme godt, det der, den passer. Den er også en skarp til at sidde der. Ja. Yeah. Så skal der være stiv på. Ja, lad fastmontere den sådan helt. Ja, den skal sidde. Det er, ikke? Jo. Må jeg ikke filme det her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nå, men jeg tænker, jeg lige vil forklare folk vores problem her. Det er jo fordi, at vi har en dansk cykel med indvendig gear. Yes. Og navet på en indvendig gear bagaksel er ret stort. Og derfor så er vi nødt til at bore det her hul større. For at få plads til. Bare lige 50 mm. Og det er derfor, at den højtuddannede er i gang med at, at centrere en udskæring af et hul, som vi så kan totalt slagte med en dremel eller hvad andet. Det bliver rigtig pænt. Er der ingen faglig stolthed? Nej, der er ingen faglig stolthed, ja. Det er helt sikkert. Skal vi så vente om at gøre det på den anden side også? Det er da smukt, det er da pænt. Hold da op, mand. Det skal. Prøv at høre, når den først sidder dernede. Jeg har også et svejsværk, hvis det går helt galt, jo ikke? Se, man går her lige. Han bruger sat med sin uddannelse nu, René. Oh yes. Hvor mange år har du taget at blive uddannet? Det er uddannet. 14 år. Seriøst? Okay, det bliver skide godt. Jeg tror det ikke. Jo. Så det vi har gjort, det er, at vi har skåret kryds.
Så vi lige grindet kanten lidt, så man kan stå og vride det op med en tang. Og så opnår vi total satisfaction igennem papegøjetangs action. Det rimer også. Nå, men den her skal vi have. Det er gearbælgeren, og den har jeg allerede snydt lidt. Det kan jeg ikke engang lyve for jer. Og så skal vi løsne den her, så vi kan få baghjulet slidet lidt ud. Så ved jeg ikke, om hele lortet rører på jorden. Det gør det nok. Det ser jo ikke rigtig fast. Det er baghjulet her. Åh, den er tung jo med motoren, det havde jeg glemt. Ui. Så der skal vi ikke... der er også tandhjul, ulejer og alt muligt her. Nej, måske vi skal prøve at se, om den kan være på den der, inden vi sætter den på. Du, dødvaskknappen, den klikker lige på tænd, og så cykler du bare som superpæl. Ja. Det er også det første småkæde, fordi det bliver sagt ikke sjovt at starte på første gang. Men var det ikke meningen, at den skulle sidde på Evas barnevogn? Jo, det kommer den tilbage efter, vi skal lige teste. Nå, det er det testplatform. Så den skal over på indersiden. Det er, ikke? Sådan der. Yes. Og så skal de her på. Yes. Det er også, ikke? Det er relativt skidt. Jeg synes godt, at monteringen af det her kunne være en lille smule mere... Der er så også lige et godt blad her, vi kan tage ud her. Ja. Kæft. Hvor er det her fucked, mand. Og den skal selvfølgelig også på, det er rigtigt. Fik vi den på den anden? Hvorfor ikke? Den der metalskive der. Ja, ja. Ligger den der? René, hvorfor skal du se sådan noget? Det er den ene halvdel af julelejret. Ej, for helvede, det er julelejret, mand. Det er røget ud, da vi satte den der i. Hvor fanden har du smidt den ud? Det har sgu da ikke gjort med vilje, den skal sidde derinde i, mand. Det kan vi da ikke komme til, så skal vi helt... Ej, skal vi lort af igen? Nej, men... Hvor er det særligt. Men vi behøver ikke tage tandhjul af. Nej. Vi skal bare have aktien. Bare have det her af. Den dag og den dag, så vi kan få skål. Det er jo også der. Muligvis også derfor, at den Det... Ja, okay. Fair nok. Ja, godt nok igen. Det er faktisk ikke slemt. Der er den lille smule ud, lige der. Der her, ikke? Jo. Så der kan jeg jo bare spænde med den her. Så tænder jeg. Så vil du også, hvis den skyder af, så får du så også lige blikken. Så har jeg jo faktisk tre motorcykler snart, jo. Yes. Det er totalt drenger, hvor er så mange nu. Vi skal til at sætte gasserne til os noget på, fordi det synes vi er mega sejt. Og så skal vi have rykket gearen lidt ind, og vi skal have ringklokken justeret, den skal være på, ikke? Jo, det er lovkrav. Ikonisk. Ja, der. Smukt. Okay. Jeg skulle lige have taget gang i lortet der. Det var da rigtig ubehageligt. Jeg skulle lukke munden. Hvor helvede, der gik lige ned af halsen på. Sådan. Så hiver vi her. Der er ikke rigtig plads til kæden, at komme rundt herinde, men som jeg ikke tænker over. Der er også magneter på det der fucking... Det går, hvor du skal pille den af. Ja, jeg føler, så gjorde den sgu nok fat i det. Vi er i gang med lige at skubbe ledet ud af kæden, sådan så vi kan forkorte kæden med det her clipsæt, vi har her. Fordi jeg har ikke lyst til... Jeg har set mange, der har lavet det her på nettet, det her kit her, og de laver bare hænge kæden, så den er bare så mega lang og hænger slasker, ikke? Det gider vi jo ikke have. Vi vil gerne gøre det så professionelt som muligt, så man kan se alle de høje uddannelser, der ikke går til spil. Hvad fanden? Ja. Men det skal vende den anden vej. Fuck, det bliver drengerøv. Det bliver drengerøv, du. Så der er lige koblingskablet på her. Jeg tænker, det er nok til at koble den fra, ikke? Jo. Og så lidt så vil den ikke. Perfekt. Du kan høre motoren, ikke? Og så kan du trække den ind, så kan man trykke på den knap der. Så er koblingen helt fint. Så kan man bare cykle. Så kan man bare cykle ud af fuldstændig tosset. Det er sgu carburetoren det her, og der skal den så ind i toppen der. Kommer nogle fjeder ud. Og så skulle der gerne komme noget ud, man skal sætte den der fast i. Kan de glemme det der med, måske? Ja. Den drejer bare rundt, den der. Se, hvad den er bare opsætter den, eller hvad det? Det bliver godt. Ja, det bliver kraftigt med sjovt, det gør. Har du en lille tank, så? Nu må I performe lidt. Performe lidt en tank, der følger med. De kunne have valgt med sådan en lille plastiktank, men de har kraftedeme. En ægte tintank, du. Så er der gas. Det er Renés. Thank you. Twixeren er min, ja. Tak. Jeg fik hende kraft af. Så har Maja skulle lige taget kaffe med. Da. Så er der kommet benzinslange også. Hvad så? Benzin. Strips. Benzin og strimluft karburatoren. Og blandet med olie. Ja. To skøkker og plads. Det er jo en totakt, og jeg har ikke noget totaktsolie, så jeg tænker, at jeg bare fylder noget benzin på. Det burde ikke være syntetisk. Og så noget motorolie, ikke? 2-4.
1. Nej, det var 2-4%. Det var det. Jeg vil ikke meget benzin på halv. Den er næsten halv fyldt. Ja. Ikke mere. Ej, det skal da ikke være sådan, at ikke starte. Den har jo fået noget smørte til at starte med. Du plejer at skulle have lidt mere, når de er nye, ikke? Så hvad så? Nu har den fået 2, så får den altså ikke mere lige nu. Nej. Så er det nu! Så er det krat af med nu, Stefan. Er du med? På min autoriserede motorcykel her. Det er sådan en renderskugler, det her. Jeg af for helvede. Så skal du lige have mælkekassen med os. Hvis det er en renderskugler. For helvede. Har du kopholder med til Mokai? Kom. Hvor meget brændstof har du? Tak. Er sofaen trukket? Det ved vi ikke. Det er sjovt. Jeg cykler der, og så cykler jeg tilbage. Ja, husk med koblingen. Ja, det er det. Vil du må... Prøv lidt René. Hvad har du prøvet med... Prøv lidt op lidt René. Den får tænding, du kan høre den til. Og så er det. Jeg ved, du kan. Prøv at komme. Ja. Så, nu starter den. Kan så René! Fra Danmark! Hvor er det lidt med motorsav, hva'? Den kører kraftedme. Bare ikke særlig godt. Ej, men jeg er ikke indstillet. Ja, det er skide godt, det virker nu, hva'? Sådan. Kan du holde det i gang? Ja. Oh, pis, kan du ikke starte igen? Så er jeg med brændstof på. Noget det sjovt, man. Det ligesom sådan en gammel Velosolex der. Jeg ved ikke engang, hvad det er, men det lyder lidt sådan, ja. Ja! Hvad er det for et monstrum? Det er sådan et engine kit, man kan købe til cykler. Det er sgu da meget cool. Altså, jeg synes altså, udenbart, så sådan en lille mælkekasse, og så en...
en hvad der boomblaster op bag, og så derudad. Men jeg ved ikke, om det er heste nok til at køre offroad race. Og han ikke. Nej, han ikke. Det kniver nok. Hvis du styrer selv er løst til gengæld. Jamen, det er meningen. Det er detaljer. Han stikker jo bare af. Og så er det. Pas på, Stefan. Pas på. Med lidt hjælp. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. Ja, den gør det godt. Jeg synes fandme, det er vildt. At den kan... At den bare... Den er jo kogende. Ikke, jeg tror ikke, det er 80 kubik. Jeg tror også kun, det er en 50. Der var både en A50 og en A80. Ja, jeg tror, det er en 50, den der. Men den virker, jeg synes fandme det, og den starter med det samme. Tusind tak, fordi I gad at kigge med. Det var en fucking sjov video at lave. Den her video den er jo sponsoreret af Wish. I kan gå ned og tjekke Wish ud i beskrivelsen. Og her til sidst, så føler jeg også lige er nødt til at sige, at det er selvfølgelig ikke lovligt at sætte en benzinmotor på en cykel og så bruge den i offentligheden. Så jeg vil anbefale alle, hvis I skal lave det her, så find en ven med en stor mark eller et eller andet, hvor I kan tons rundt på og have det pis fedt. Selve kittet fungerer fint, og jeg er faktisk tilfreds med leveringen. Det tog cirka 6 dage at få det leveret, og i forhold til de der 3-4 måneder, som det normalt tager, så synes jeg faktisk, det var ganske fornuftigt. Så tak til Wish, og tak til jer, og tak til mine gode venner, René og Stefan, for at have kommet og hjælpe mig med at bygge det her dejlige kit sammen. Og hvis Wish er friske på det, så bygger vi en elcykel med tohjulstræk næste gang. Det kunne være rimelig stilstyrt. Så hvis I gerne vil se sådan en video, så skriv Go Wish, mand, nede i kommentarerne. Kan I have en fantastisk dag? Mit navn er Gex, og vi ses i næste video. Jeg håber, I kunne lide den. Ha' det godt nu!